Vi kommer aldrig hjem, mand. Seriøst, prøv at tjekke, hvor mange der er. Vi kommer aldrig hjem. Der kan igen, og så forlænger det. 3.000 mennesker. Filmer du? Ja. Ja, hallo, vi kommer aldrig ud, Marina. Ej, prøv se ham der, har kørt uden hænder. Lol. Okay, jeg kan godt være de der cyklister lige nu. Så kan jeg komme hurtigt hjem. Flot det der, mand. Det er flot det der, mand. Ej, jeg sætter mig ind i bilen. Vi skal sikkert stå her i flere timer, før vi kan komme hjem.